Jeg er i gang med Elisabeth Bluse fra Petit Knit, og jeg er nu færdig med den første del af mit bærestykke, så jeg er altså nået dertil, hvor at jeg skal have strikket de her dobbeltstrikkede forkanter med ned langs mit arbejde her. Jeg starter i den højre side, hvor at jeg skal samle masker op hernede fra min pind og op mod kraven. Og til det der har jeg altså en rundpind 2,5 klar her. Hvis vi lige skal prøve at kigge lidt på mit arbejde her, sådan så at jeg kan vise, hvor jeg har tænkt mig at samle masker op henne, så har jeg min kantmaske liggende herude, og ved siden af den kantmaske er der en række retmasker, der ligger her. Og der, hvor jeg gerne vil samle op, det er altså imellem kantmasken og rækken her af retmasker. Så jeg har en retmaske her, og så går jeg altså ind ved siden af den, sådan så jeg kommer ind imellem maske og kantmaske. Og der, hvor jeg samler min første maske op, det er ved siden af den. I kan se, jeg har masken på pinden her, og så har jeg en maske lige nedenunder den. Så jeg vil altså gå ind her og samle min første maske op. Nu trækker jeg lige dem her ind, sådan så jeg kan komme til. Og finder mit garn frem. Og tager det med igennem der. Og så orienterer jeg mig altså maske for maske. Nu har jeg lige samlet op ud for denne her. Så skal jeg samle op ud for denne her. Samler op imellem maske og kantmaske. Og sådan fortsætter jeg maske for maske, indtil at jeg når kraven. Så er der samlet masker op hele vejen langs forkanten her. Så det jeg skal nu, det er, at jeg skal have fat i den anden ende af den her rundpind, jeg har siddende her. Og så skal jeg have sat de hvilende masker, altså dem vi har siddende herop, ind på rundpinden, sådan så at vores pinde kommer til at sidde sådan her. Så nu har jeg lige forbundet den her knude op og få sat maskerne ind på min rundpind. Nu har vi altså alle de her masker, vi har samlet op her på vores højre pind, og på vores venstre pind, der har vi de her 12 masker fra vores krave af, som der skal strikkes dobbeltstrik over. Og hver gang vi er på retsiden og skal til at starte op, så skal vi altså have en maske med af de opsamlede herover. Så jeg starter her med at flytte en maske fra højre pind til venstre pind. Sådan der. Og så strikker jeg 2 masker ret sammen. Så den jeg lige har flyttet, og den næste maske på pinden, går ind i begge to, og strikker dem ret sammen. Sådan der. Og så strikker jeg et dobbeltstrik ved at flytte en maske med garnet foran arbejdet. Sådan der. Smider garnet tilbage igen, og strikker en ret. Og det gentager jeg altså pinden ud her. Så flyt en maske med garnet foran, tilbage med garnet, og strikke en ret. Sådan der. Så vender jeg rundt til vrangsiden, og her der strikker jeg så dobbeltstrik over 12 masker. Den første strikker jeg ret, og så tager jeg en maske løst af med garnet foran arbejdet. Sådan der, tilbage med garnet, en ret, maske løst af. Det var altså den 12. maske her, der bliver flyttet løst af med garnet foran arbejdet. Så vender jeg rundt til retsiden, og når vi er på retsiden, så skal vi huske at få flyttet en maske over fra højre pind til venstre pind. Og her der starter vi altså så med at strikke 2 ret sammen, inden at vi strikker videre i dobbeltstrik. Og det er altså de 2 pinde, vi gentager, indtil at vi har alle masker med af de her masker, vi har samlet op, og er nået ned til den anden pind, der sidder i vores arbejde. Så blev jeg færdig med den her dobbeltstrikkede forkant i højre side, og jeg har nu igen 12 masker på min pind her. Jeg sluttede med en pind fra vrangsiden af, sådan så at min næste pind her, den er fra retsiden af. Og på den pind, der skal vi altså have reduceret de her 12 masker til 6 masker. Og det gør jeg ved at tage den første maske her ret løst af, går så ind i den, ligesom når man strikker ret, og flytter den over,
strikker den næste maske ret, og løfter denne her maske over den, jeg lige har strikket. Og det gør jeg altså lige med alle 12 masker her. Så har jeg altså 6 masker tilbage her, og de her masker, de skal nu ind på den pind, resten af vores arbejde sidder på, og så skal vi altså i gang henne i venstre side nu. I venstre side, der samler vi op herop fra kraven af og ned mod vores pind. Og det skal vi altså gøre med den korte ende af garnet, fordi at vi skal bruge vores garn op i denne her ende til at strikke videre med. Så i stedet for at gå i gang med at samle op, vil jeg efterlade en garnende her, og så samle op med det garn, der hører til min garnnøgle. Så vender jeg lige rundt en gang, sådan så at jeg samler op med en garnende i stedet for. Og på den måde, så har jeg altså mit garnnøgle herop til at kunne strikke videre med. Og på samme måde som i den anden side, så samler jeg op imellem min kantmaske og den anden maske her på min omgang. Så blev jeg færdig med at samle masker op her i venstre side. Jeg har altså min garnende her, og her i den anden ende, der har jeg min garnnøgle. Så skubber jeg lige maskerne ind, sådan så at de kommer ind på den anden ende af min rundpind her. Sådan der. Og så skal jeg have sat denne her ende af min rundpind ind her. Altså de hvilende masker skal sættes ind på denne her ende. Sådan der. Så nu har jeg altså igen de opsamlede masker her i min højre hånd, og i min venstre hånd, der har jeg de her 12 masker fra vores krave. Og jeg starter med på vrangsiden og strik dobbeltstrik over de 12 masker her. Så der tager jeg en maske løst af med garnet foran arbejdet, strikker en ret og gentager pinden ud. Sådan der. Så vender jeg rundt til retsiden, og her på retsiden, der skal vi altså også have en maske med her af de opsamlede masker. Så jeg starter med at strikke 10 masker i dobbeltstrik. Første maske ryger løst af, næste maske ret, og det var den 10. maske. Den 11. maske, den ryger løst af med garnet foran arbejdet, og så har vi altså den 12. maske tilbage, og vi skal have en maske med her fra de opsamlede. Den 12. maske, den tager jeg ret løst af, altså går ind i masken, ligesom når man strikker ret, flytter den over, strikker en maske ret her fra de opsamlede, og løfter den løse maske her ud over den maske, vi lige har strikket. Sådan der. Så vender jeg rundt til vrangsiden, og det er altså så de 2 pinde, jeg gentager her i den venstre side, indtil at jeg har arbejdet alle de her masker med ind i den her stolpe.